Basketligaen på Fancy præsenteres i samarbejde med NordicBasketball.com. BMS starter med bolden. Ud bag trepunktslinjen. Og igen starter Bears Academy ud med den her pick and roll med Marius og Keane. Som flot spil. Som med og det åbner så muligheden for at drive, og det her har vi så set, at de har. Får vi et flot træer fra August Hages her. Lige i hovedet på Magnus Sørensen. Der træer en 1-5. Over for et Bears Academy hold, som så slet ikke har forsøgt sig med træer endnu. Det var et flot. Så et skib til Max Sylvester, som tager et flot drive og lægger den i. Godt drivet af Max Sylvester. Så får vi træer. Flot fodbold, siger man Coleman og Andreas Mohr. Træner tydeligvis ikke, så Anton Harbo, han tager en tur på bænken, og vi får Marius Sørensen på banen. Og Marius Sørensen sover her på et kort fra August Hages. På begge hold i dag faktisk. August Hages har hurtige hænder her. Tager bolden på Mons Mølgaard. Han tager den hele vejen. Godt lagt i August Hages, og godt får en hånd på afleveringen fra August Hages. Og Mads Brug med 2 point igen. Det giver altså 2 point i den anden, og lige nu ser vi rigtigt. Det er jo dumt ikke at bruge ham. Ja, også fordi at det ofte giver dem noget godt, som vi ser lige her. Det kan måske være. Ja, tegn på den her skade. Flot spil her. Big guy, som er god til at finde den frie mand, hvis han selv bliver dækket. Der får vi altså en 3-point-scoring her af Milinetic, som gør kamp. Magnus Mølgaard stjæler afleveringen, og jeg tror, vi får et lille dunk her. En utrolig atletisk spiller, Magnus Mølgaard, og vi er. Og en fri træer til Devin Thomas. Og den sidder der. Bare et spørgsmål om tid, før han kom i gang med 3-point-linjen. Og igen, Magnus Mølgaard fortsætter, hvad han startede, og ligger flot. En flot bold i. Ja, volumen af 3-point-skuddene. Shannon Coleman sætter 3'eren, og det bliver altså en lille fræk hookshot. Og Magnus Sten Jespersen, så kender vi ham igen. Flot angrebssygdom. Og med en tor her. Og totalt effort point her, der kom. Magnus Mølgaard kalder for et pick roll med Jermaine. Og han tager et flot drive af Magnus Mølgaard. Han er altså kommet for at spille i dag. Ja, og så bliver man nødt til at tage et skridt tilbage. Der sover Magnus Mølgaard, men bliver reddet af Jermaine Balissiere. Flot blok. Men når man ikke kan følge med gang. Det var godt. Det var et flot blok af Jermaine Balissiere. Godt lavet, Jermaine! Og dunk i den anden. Imponerende tak. Skruet i top her i flere perioder. Det kan jo godt vise sig at være en fejl, men det kan også være belønnende. Her belønner det. August Hages. Ja. Men i gode hænder her. Og så tror jeg altså, han rammer. Og den her gang, der får vi et stærkt, kraftfuldt dunk af Magnus Sten Jespersen. Den her gang, der Magnus Sørensen gør det samme og finder Jakob Vistisen, som finder Gustav Rønneholdt. Og Gustav Rønneholdt får lagt et lille cirkusskud i. Forbrugningskamp. Hvilket er en 2-possession game. Magnus Sørensen finder Magnus Mølgaard. Han ligger det i. Utrolig vigtigt. Flot, altså, det er jo lidt, hvad man vil gå med. Når man går altså til August Hages her, ind til et stærkt driver, han ligger den i. Rutineret af den unge spiller, og så fik vi sted. Og det bliver altså en sejr til Bears Academy med 68-64.